Altså, Finn Royal Bryggeri. Sigge. Hej. Hej, Morten. Og det var jeg fra Skovlund, der har vundet konkurrencen her med tømt lager. Yes. Så I er spændte? Ja, og I har super sko. Spændt. Yes, ja. Løbesko. I får selvfølgelig 2 minutter ind af jer til at løbe ind og tømme lager. Og alt det, I når at slippe ud, det bliver jeres, og det bliver selvfølgelig sendt hjem til jer. Så jeg håber, I har bindtøj i ovnen. Jeg er klar. Det gik jo super fint. Ja, det gik meget godt. Så har jeg til nytårsaften. Ja. Skal vi have en lille surprise med os? Det var da lækkert. Det var lækkert. Hvad siger du til din kammerat, vi lige giver ham 1 minut også? Er du frisk? Det er i orden. Det er en god idé. Det er i orden. Jamen, så lad os prøve 1 minut mere. 3, 2, 1, start! Kom op. Det var fandme godt, at vi fik et ekstra minut. Det gjorde ret meget. Det gjorde en ret stor forskel. Pallen er stort set blevet dobbelt så høj. Ja. Så ja. Vi har fået mere, end vi regnede med fra starten af. Ja, helt klart. 40 raketter gange 3. Jeg har faktisk fundet 20 raketter.